krise. Sagen om Muhammed-tegningerne koster danske virksomheder penge i øjeblikket. Det har man også mærket hos et solcellefirma i København, men her tjener man ind på gyngerne, hvad man har mistet på karusellen. Per Pape nyder sine nye kontrakter på 170 millioner kroner. Det går hen og bliver et eventyr. Kontrakterne er hentet hjem i det muslimske Malaysia, en tid hvor mange danske firmaer bliver boykottet. Those panels will be perfect. Vi leverer solpaneler, men samtidig så hjælper vi asiatiske regeringer i Mellemøsten omkring rådgivning inden for solenergi. Ved et tilfælde blev Per Pape for nylig interviewet til malaysisk tv og aviser. Han blev spurgt ud om firmaets holdninger til Jyllandspostens Muhammed-tegninger. Vi var klart for Malaysia derude, at vi kan ikke acceptere det her. Det er jo ikke rigtigt i vores verden, synes vi, at man kan i en avis gå frem og provokere på den her måde, trods ytringsfriheden. Per Pape tror, at hans optræden i malaysiske medier har haft betydning for, at aftalen kom på plads. Jeg tror ikke, vi har fået ordre med hjem, hvis vi har sympatiseret for det, der stod i Jyllandsposten. Det tror jeg simpelthen ikke, vi havde. Jyllandspostens tegninger har også kostet Per Pape penge, nemlig i det muslimske Sudan. Der har vi fået en pludselig meget, meget afvisende holdning ned fra den del af verden. Hvor meget handler det om økonomisk? Ja, vi snakker om et projekt til en 6-7 millioner US dollars. Tror du, det hænger sammen med Muhammed-tegningerne? Det tror jeg absolut, det gør. Danmarks Solar Industry, Per speaking. Hvis handlen i Sudan går i vasken på grund af tegningerne, kan det få konsekvenser for Jyllandsposten. Hvis vi får at vide for vores potentielle kunder derude, at med den udvikling, der har været i den her sag, så har de valgt ikke at lave business med os, så vil jeg da ikke udelukke, at vi vil overveje en juridisk sag med Jyllandsposten. Og Solar Industries er et nyt firma, der bare har eksisteret i 9 måneder. Muhammed-sagen er blevet kaldt en kamp for ytringsfriheden, men i virkeligheden lægger langt de fleste mennesker jævnligt bånd på deres ytringsfrihed. Det mener en religionsforsker, der også har lagt bånd på sig selv.